Ja, du skal til. Vi ses, mand. Og det er der, man skal passe på. Når det er, når man åbner døren. Der er jo så meget af min mors telefon. Nå ja, slask, mand. Hvor? Hvad synes du af den? Hvad Sørensen er den? Chok, mand. Hvad så? Der kommer forbi en dag, fordi det vil godt være, at jeg snart sætter penge klippet. Nå ja. Det kan vi jo lige rende over en af dagene, ja. Hvad fanden er det? Og det er Er det ham, der løgnagtige Thomas? Nej, det er banken. Jeg gider ikke snakke lige nu. Det var fordi, han skulle have været med, men han stod ikke op, jo. Nej, men så kan man ikke komme med, så må man blive hjemme. Ja, det er det. Skal du ikke med næste gang, hvis det er? Jo, det er så at besøge Heidi. Ja. Kom, du vil ikke. Så vil vi bare skubbe dig i Olsen, hvis det er det. Nej, jeg kan gå. Ja, der er faktisk ikke så langt. Jeg tror, jeg kan gå over her, så kan jeg vel nok gå. Ja. Men min mor kan ikke være for. Hvad for noget? Min mor kan ikke være for. Nå, hun er dårlig i ryggen, ikke? Ofte, Men vend op, og så siger Ronny, hvad her. Ja. Din mor og mig, vi er næsten lige gamle, ikke? Ja. Vi har opprøvet vores. Ja, det er jo det, jeg skal med. Ja. Og så hun bor meget på ældre mennesker i sit erhverv. Ja. Og du kan se, at jeg har brugt meget af mine hofter til noget møjle eller ting. Du har været ude at twist. Ja, du skulle tage at prøve. Jeg skal også røre mig. Hvad fanden har du startet med at få øreringe i, eller hvad? Nej, det har jeg sgu haft. Nej, det er bare en bums, men jeg har sgu da haft det over i sin tid. Tidernes morgen. Jo. Ja, du skulle da have sådan en lang mus som pigerne. Ja, hvor Så du er der tager fandme det. sit sted. Så er der rødt fjort. Ja, Ses, hej. vi ses, hej. Og man ikke få en lige der i købesmål. Det ved jeg ikke. Så ved du det, Der er vist ikke nogen, tror jeg. Så er det 2. Er så det var da dejligt. Jeg skal kun bruge en. Ja, det skal jeg. Vi ses om lidt, Ronny. Ja, vi Ja, gør. hey. Du kan lige nappe den sidste. Hvad? Så du kan lige nappe den sidste. Ja. Ja, den anden sidste. Den sidste skruede der. Og gå den vej så over. Ja. Hvad så? Skal vi finde ud af noget senere eller et eller andet? Eller? Ja, det kan vi nok. Eller måske eller et eller andet. Det kunne da være hyggeligt nok. Spise nogle cheeseburger eller noget. Du kunne bare køre derovre. Hvad tid har jeg tænkt på? Sådan i aften eller? Ja, i aften omkring. Ja. Jeg ved ikke bare lige, hvad tid det er. Så vil der varme sådan nogle cheeseburger på ketchup på eller. Nå, er sådan nogle hjemmelavet farver? Ja, bare sådan nogle der. Hvis man er sulten. Ja, Så er der med et eller andet, man kan. Jamen, jeg skal da lige prøve at se på præsien. Ja, det er det. Prøve at skrive der. Ja, det er det. Lige nu har jeg det svært ved at på den. Tag nogle på. Ja. Jamen, Nikolaj, han hjemme eller andet. De er garanteret for det samme. Han er hjemme. Grej. Gade. Fejl. Altså maskine. Og han der? Nej, maskine. Ja, han er blevet nej, det var ikke. Det tager. Er Belgien? Det var snit. Er Nikolaj? Nej, jeg er også Nikolaj, men ja. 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 Men kan man så spørge sig selv om, er det godt eller skidt? Altså, han er ikke så... Det er bare for fint. Han er ikke så dum. Nej, han er sgu. At høre på, som han har været. Nej, det er han faktisk. Ja, han har været en klods, han er pissefuld. Kæft, Thomas, kan man ikke se det på, så kommer det bare. Bum. Lige pludselig. Når med Nu alkohol. sagde han så lige blev omtalt i Og Jan og...
Thomas, der kan man mærke det i hans... ja, det virker som om, altså, han bliver sådan... irritabel, eller sådan. Ja, De er diskussionslysten. Ja, irriterende. Så er der også masser af musik. Så nu gik den lidt op. Ja. Ja, ude. Nej. Kvart eller hvad hedder det? Tredje? Ja. Nej. Så var det 9 liter. Hvad? 9 liter, tror jeg. Nej, det var ikke. Ja, han skulle. Ja, det er også sådan, Ja. nu siger han lov, at jeg kunne 300 kroner, han har lige fået det. Nej, det er 35. Hvor meget er der overhovedet, han skylder? Kun 200. Hold kæft, hvor det er så. Har jeg ikke lært det? Jo. Han har lige fået lige 10.000. Tænker at gøre sig til sådan en vaneløgner på grund af 200 kroner. Ja, bare det. Mega. Jeg var Ja, lad os gå, så ja. Det er jo ikke bare, du ved, hans omdømme, der får et blakket ry. Det er jo også hans venner, han, du ved, han skal have fra, ikke? Ja, så plus, så kan han ikke skylde en anden gang. Nej, hvad fanden skylder jeg dig? 4 år? Jo, Og det er 50. 450. Jo, den skulle jeg bruge. Næsten er. Kæft, det er varmt. Det er kæft, det er varmt. Jeg åbner lige dit. Og det er også fordi, ellers så falder mit kamera ned der. Jeg skal hjem og se, om jeg har fået til jer til at sende den e-mail med bekræftelse. Og det kan du ikke se på din telefon, eller? Nej, der fik jeg bare 3 beskeder, ikke? Og spørgesyn, og jeg skulle ind og udfylde, det betød meget for mig. Og så at jeg ville få ordrebekræftelse snart, eller ikke snart. Det var lige det. Og det er sgu også. Tini Winnie. Tini. Fedt, man. Du kan tage den for, jeg kan tage den med. Det kan godt sige. Nej. Så kommer han med en aftrækker i aften. Og så laver du. Ja, så laver du det. Jeg var faktisk åben i det. Hvad siger du? Jeg var faktisk åben i det princip. I din ben, Man skal holde øje med, hvornår folk er på ferie. ja, det er snart sæson. Og så er der mange, de lader bilen blive hjemme. Ja, det sveder rigtigt. Ja, så Det sveder, mand. lad den holde i indkørslen, så man skal tro det hjemme. Ja, men der hænger nøglerne som regel også gerne ind på stedet. Ja, det er jo lige det. Ja, det har vi gjort det. Og om ikke andet, så har man da arbejdsro, kan man sige. Har du set, du skal lige give den derovre? Ja, det står der godt nok tit. Hvor Ja, fanden? det er godt, de er ude på tur med hundepladser. Jeg tror sgu ikke, nej, det er noget, de tænker for. Men det står der også tit om natten. Også den der afsnit. Ja, det er det. Gør der ikke helt den, jeg har masser af støv på? Jo. Nej. Det er du,
Jeg tror sgu med... Jeg tror, jeg lige venter et par timer med at gå op til Jan. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg er ikke lige i humør til det. Jeg ved bare, at jeg kommer Bare aldrig lige ud af det. aflevere det til ham, det har han regnet med, ellers så man ikke kan. Jeg tror ikke, hvis jeg venter til klokken bliver 6 eller sådan noget. Hvad er klokken nu? Det er fordi, ellers så kan jeg komme aldrig ud af døren. Det gjorde jeg heller ikke sidst. Nej, men kan du ikke bare sige, at han skal komme ud, eller bare lige aflevere det? Det ville være fedt, ja. Nå, skal jeg bare komme ud med det, eller hvad? Ja, det ville være perfekt. Ja. Perfektus. Nej. Jeg kan da dårligt, hvad det er. Hvor har du købt for meget? Det er også en gammel, der. Nå ja. Så er noget, du kan svinge benet op på. Ja, det er meget fedt. Hudlihud. Ja.